Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak for 500 subscribers. Det betyder rigtig, rigtig meget. Og så har jeg arrangeret en lille challenge her i dag i anledning af 500 subscribers. Og ja, jeg har fået Dus med her i studiet. Eller studiet og studie. Men Dus er i hvert fald med i dag. Og ham skal vi have givet noget makeup på. Så det bliver spændende. Yo. Og jeg har også fået en til Julex, som skal lægge mig op på ham. Det var ikke. Det vil jeg også have. Lad os komme i gang. Nej, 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 nej. Er du klar? Ja. Vi er klar. Er du klar til at se det færdige resultat? Ja. Er det, ja. Jeg er lidt bange. Okay. Fuck, jeg er klar. Ej, jeg har... Prøv lige at komme lidt tættere med det. What the fuck? What? Hvorfor ligner jeg så meget Laura? Det ligner ikke faktisk. Du ligner Laura. Det kan jeg godt vide. Altså, jeg har problemer med din eyeliner. Jeg er bare sådan, what? Skal vi tage nogle færdigt? Ja, tage, nej, det gør vi med... Kameraet. Ja. Skal vi prøve uden det her shit? Ja. Ja, skal vi prøve at tage den af? Bare smut. Au. Det er jo også lidt af noget indtil jeg altså, den ene øje er helt... Med min telefon. Kan jeg også lige hente mig? Ja, jeg vil se. Okay, vi har nu fået makeup på, og ja, jeg må sige, du ser ubeskrivelig ud. Og ja, vi vil gerne sige tak fordi alle sammen har set med, og vi vil gerne sige tak til de piger, som har været med til at lægge makeup på os. De vil ikke vise deres ansigt, men ja, det er fint nok. Ja, tak fordi I så med. Hej hej.